Halløjse, goddag, goddag, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Rogue. Jamen, vi kom jo fra ligesom at... hvad hedder det? Nu trykker jeg på flere knapper. Vi kom jo ligesom fra at lige så stille at gennemgå alle disse områder her. Vi har stadig en del herhen, vi faktisk skal til. Vi fik lige løst det her. Så vi har en del kister endnu, så det her det bliver nogle interessante episoder. Jeg ved det godt. Det er ren underholdning, jeg laver hele tiden. Så kort sagt, det vi kommer til at fortsætte lidt med igen. Vi mangler også det her område. Det er også relativt stort. Jeg tror, mediumområderne lader vi vente, for nu i hvert fald. Indtil vi er kommet lidt længere i spillet. Og fordi jeg vil ellers heller ikke kede jer alt for meget. Men i det mindste er der kun umiddelbart tre steder, vi skal have forløst. Det er altså mange. Ja, det skal nok gå godt. Okay, det er noget af en tur tilbage, kan jeg godt se. Nå, jamen så har vi da masser af tid til at kigge på naturen. Ja, naturen, er den ikke flot? Jo, den har det der tre værk, som jeg har hørt så meget om. Og blade, ja. Ja, se. Jeg er ret god inden for min naturviden. Og meget af det er grønt. Nogle af dem har farver, åbenbart. Ikke endnu. Altså, stadigvæk så er det bare grønt. Men jeg har hørt, der var farver. Fordi jeg går udenfor. I det der naturværk. Ja. I går, mine naturvenner. Yep. Så, så har vi sådan en naturlig form bygninger. Det er åbenbart også noget af naturen, der gør det. Og hvad har vi ellers? Natur og blå mænd? Jeg stiller ikke spørgsmålstegn ved det. Jeg rapporterer bare, hvad der er. Og ja, vand eksisterer nemlig også. Ja, fordi det er naturting også, ved jeg. Yep. Se, man skal ikke undervurdere mine naturkundskaber. Så det her, det skulle være en supply, eller... Ja. Supply ting, et eller andet. Hey, gutter. Okay. Jeg er lidt bekymret over omkring, ikke? Jeg kunne lige stikke ham i ryggen, selvom han burde have opdaget, at der ligesom var et problem, og to af hans kammerater foran ham lige døde af en mand, der hopper om på dem. Men det er bare sådan, de hilser på hinanden. Det skal jo selvfølgelig heller ikke bedømmes så kraftigt. Nå, vi skulle have en sniper et eller andet sted. Op. Au. Mening? Sniper. Hvor er han henne? Eller er det ham derhenne? Hey guys! Virkelig? Oj! Nej! Fy! Det var tæt det her! Kan du ikke se, hvis du ramte mig? Det havde været dårlige nyheder for mig. Oi! Baba! Okay. Det vil jeg sige, det var ret godt gået. Jeg elsker vores små samtaler. Vil du være med? Du kan bare sige ja. Au! Det gør vi ikke igen, det der. Fy! Godt. God samtale. Sådan der. Så fik vi lige ordnet det. Og du havde noget ammunition, jeg vil have, eller sådan noget. Det havde han. Og... Bum.
Nå, lad os se... for fint, jeg bliver ved med at trykke på forkert klap. Så havde vi den her. Og så har vi en kiste til derhen. Jeg ved så ikke, om vi kan direkte løbe derhen. Så har vi det der område, vi har det der område, vi har det der område. Ja. kan jeg overhovedet komme derhen? Jeg må lige prøve at kravle op her. Jeg synes, der var umiddelbart en vej, som gik videre. Var der ikke? Okay. Det var den bedste måde at gemme sig, men whatever. Jo mere lydende, der har afsøgt det for mig. Det er meget naturlige lyde, der visker ind i ens ører. Lige præcist. Op! Okay, det var lidt bedre det der. Det må jeg give ham. Men sidder I bare herude i skoven helt... hele natten lang, eller hvad? Så nu er det mere... nu er mere nysgerrig omkring det. Altså, om de bogstaveligt talt bare sidder der. Og der er en kamp derhenne. Ja, lad os lige gå hen og sige hej bagefter. Sådan der, så klarer vi det her sted. Ja, jeg bliver ved med det der. Ja, altså kisten. Så har vi ordnet den her, kan jeg så næsten forstå nu. Eller den her, ja. Ej, det må være den der, ja. Men den der får jeg aldrig ordnet. Det kommer til at være vores aller sidste episode, hvor vi kommer til at tage derhen. Og så må jeg bare... kig mig sur på den og sige, jeg har gennemført det. Cette bataille ne finira donc jamais. J'ai l'impression de me battre depuis des mois. Non. Je dois me marier le mois prochain. Non. Oupsie. Au. Huah! Tak! Jamen, velbekomme, går jeg ud fra. Ja, det sagde du før. Så er det helt derhen. Kan vi overhovedet komme derhen? Er nok mere mit spørgsmål. Vi kan se det engang. Nej, jeg håber som vi kunne så lave en holy rejse derhen. Tonight we get drunk on French wine and English ale. Victory! For the king! Jeg tror ikke jeg kan komme derhen. Der var lige sådan en kæmpe klippe i vejen. Måske herhen. Hop. Hop. Whoop. Der er ikke noget mulighed for en... derhen. Okay. Jamen, så skal man faktisk bogstaveligt talt sejle en båd herhen til. Nå, men så må vi bare gå derhen. Spørgsmålet er, hvordan jeg kommer tilbage hurtigt. Nå. Må hellere gå nu, så. It's gonna be a long day.
Hvorfor tog jeg ikke lige den key? Ja, det ville være fornemt, eller noget. Det er ikke fordi, jeg overser ting. Er der ikke en... sådan en lille robåd? Åh, oh, der er så perfekt. Åh, oh, det var lige det, jeg brug for. Okay, det er rart, når... det er rart at have de der robåde der, når man skal tilbage til skibet, der er mega langt væk. God. Jeg tror bare, jeg siger ja. Okay. Hvad mangler vi indtaget ellers? Jeg har fået løst den der. Ja, så er det egentlig. Den. Og den. Og så det der imellem. Så vi sejrer nok lige rundt om en enkelt gang. Ja. Og så kan vi lige tage den der på vej tilbage. Jeg siger det, som om det tager sådan 10 sekunder, men vi ved det godt. Med mine evner, tager den en lille smule længere. Okay. Og hvor er det her? Nå, det kan jeg ikke se. Bombe! ja. Det... Jeg ved, hvad det var. Den klap gør i det mindste. Eller hvad den ting gør. Godt. Er der ikke nogen fugl? Okay, den er langt væk. Ja. Så det er sådan et område. Lige før vi kan gå derhen til. ja. Nå. Vi må hellere komme i gang, så. Okay, det ser bare længere ud. 250 meter, bare måske ikke de længste i verden. Det ser bare lidt voldsomt ud på et kort. Det er min undskyldning. Så er vi til trævejen her. Kan vi lige tage på vejen den her? Okay, der er to kister. Hvordan kom... Ah, okay. Den er nok lidt åbenlyst, hvordan jeg kommer derop nu. Yes. God, hvor har I så kæmpet alle tingene? Okay, vi har noget jagt herhen. Vi har... vi har mange ting. Og der er også en af de der. Og ja, det har jeg egentlig. Det havde jeg da set. Pss. Okay, umiddelbart så skal jeg kunne gå dernede også herfra. Neat. Jeg tænker... Er vi går derhen først, så tager vi den vej rundt om. Det må umiddelbart være kaniner, vi skal jagte.
eller har. Okay. Bamba! Og du var heldig. Jeg troede egentlig bare, at det var faldet ned. Det er ikke i sig selv ikke er en ret god begrundelse, hvorfor vi har budt over en klippe. Accept my challenge. Jeg accepterer. Sådan der. Fire mere. To mere, eller tre mere. Jeg kan godt tælle. To mere nu. Det var den, jeg er sigtet efter. Helt klart, ja. Sådan der. Godt. Og fik vi lige flere penge, vi kan bruge for. Kan lige tage den der. Og hvor er du henne? Du derhenne i et træ, som jeg plejer at have held med at klatre i sådan nogen og få fat i de der genstande lige præcist. Jeg har aldrig nogen problemer med dem. Åh, jeg var lige bange. Åh, gud. Jeg mener, jeg var da ikke nervøs. Ja. Okay. Jeg troede helt seriøst, at jeg ville miste den igen. Jeg var lidt vant til det efterhånden nu. Okay. Åh, det er kisten, der laver lige lyd. Godt, det var alle kisterne. Så tager vi det næste af de her artefakter, eller fragmenter. Så krigsbrev, bla bla bla. Ja, den vej. Okay. Og så går jeg ud fra, at vi bare skal hoppe her. Sådan. Og så skal vi lige tage den der. Og så tager vi lige kisten bag, eller de her supplies. Kan vi lige tage bagefter. Sådan der. Så er jeg faktisk klaret alle tingene her omkring. Hey gutter. Godt at snakke med jer. Jeg forstår ikke helt, hvorfor står I vagt her? Altså, jeg ved godt, det er for at forhindre mig at komme derhen, men det er ikke sådan en rigtig logisk måde at komme til noget. Der er ikke noget. Du har ikke set noget. Du har ikke set noget, sagde vi lige. Det er så typisk. De er ikke så gode til at være høflige på den måde, at ignorere dig, når du er sådan lidt... ja, ikke så god til at snige dig. Altså, det burde være lidt høflighed her omkring.
Hallo. Angrib! Uah! Du har ikke set mig. jeg tror ikke, det er sådan, at det fungerer i virkeligheden. Godt. Så skal vi faktisk bare lige ind her. Perfekt. Så har vi godt nok dem her. Mhm. Men jeg tror ikke... Jeg ved ikke, om det vil være nemmest at tage båden, sejle herhen lige for... Eller faktisk sejle herhen lige, tage den kiste, og så sejle herhen, og bla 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 bla. Jeg tror faktisk, det er det, vi gør. Mere fordi, der er en robåd lige herhenne, og jeg vil helst gerne anvende den, hvor muligheden tilbyder sig selv. Captain's at the helm! Ja, ja, altså, man. Give me some speed! Trim the yards off the wind! Fire! Okay. Fire, Captain! Enemy heading for fire! It's a brig! A bridge! Just that fire! Captain, put a shot through her there! Fire! Right, sir! Should we board and take her? Ej, det synes jeg da. Det er da fint, lille skidt derhen. Jeg låner lige den der. Mhm. Har vi mere? Du-du-du-du. Du-du-du-du. Vand på det. Vand på det. Yay! Åh, ja, men jeg tænker også, at det her er faktisk et rigtig godt tidspunkt til at afslutte den her video. Så jeg håber, du fandt videoen underholdende. Udover det, så håber du, du har en fantastisk dag, og det er egentlig alt, hvad jeg har at sige. Så... Farvel.